Hej og velkommen tilbage til endnu en video. Ja, I er lidt overrasket over, hvorfor jeg begynder at optage min video nu og i dag, og det er fordi jeg kom tilbage, og så med subscribertal, og jeg tænkte, jeg kan ikke svigte jer, så jeg må lave noget til. Så her er jeg tilbage på sporet. Jeg undskylder for alle dem, der måske så de videoer. Så I skal bare lige vide. Jeg er tilbage. Yep. Så ja, jeg har spillet Clash Royale i noget stykke tid, og så ja, så vil jeg begynde at vise profilen i dag, og så videre. Så tænker jeg lige, at vi går herhen, og det klemmer os reward. Klemmer lige rewardsne. Det kan godt virke, lidt sløret. Eller det kan jo være langsomt, men det gør det altså også for mig, skal jeg lige sige. Så det er ikke fordi, det er sådan, er noget nyt. Oh my god! Oh my god! Oh my god, hvad skete der lige? Hvad skete der? Ej, hvor fedt. Hvor fedt. Så fik man lige en legendary. Og det er ikke noget, der sker tit. Kan jeg bare lige sige det? Noget, der er næsten aldrig sket for mig. Sinds. det er helt godt, det her. Der kommer den. Jeg mener, vi kunne jo lave dæk. Det vil også være nemt at lave dæk. Måske. Guys, det er et gammelt dæk, det der. Det behøver jeg ikke kigge på, ved du hvad. Det ser lidt unsatisfying ud. Så jeg gør lige sådan her. Jeg gør det bare lidt hurtigt, okay? Nice. Så kan jeg selvfølgelig også upgrade fireballs og sådan noget. Men jeg kan rigtig godt lide mit deck lige her. Det er pretty good dang. Jeg vil nok have min princess derinde, men jeg ved ikke. Altså, jeg kan også bare lade den være. Nej. Nah. Jeg kører sgu bare. Let's do this. Okay. Selvfølgelig er han ikke nogen bot. Okay. Ej, det er det samme kort, som jeg har. Meget fedt. Hvad er det? Jeg kan ikke lade være med at gøre det her imod dig.
Nej. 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 I don't care about the tail on my friend. Up, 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 up. Yeah. Get him down. Tak. Kom så. Til tårnet. Selvfølgelig. Selvfølgelig er det ikke tårnet. Selvfølgelig er det ikke tårnet. Selvfølgelig er det ikke tårnet. Okay. Jeg kan bare lige sige, at det lækker ikke så meget, når jeg spiller. Jeg laver sådan en lille Mega Knight. Øj. I var ikke søde. I var ikke søde. Vi har lavet sådan en Magic Archer Radar. Never came to North. Tag lidt af minioner. Okay, jeg tager den af Dark Prince. Og min Skeleton Army bagved mig. Vil du ikke kan få min Skeleton Army? Nice. Min Magic Archer. Kom så, kom så. Men du klarer dig, Magic Archer. Du klarer dig. Nej, det gør du ikke. Okay. Okay. Yep, jeg er den. Well played, my friend. Well played. Well played, my friend. Lækker sindssygt meget. My god. Han spammer os. Det gør han. Hvis jeg bedre kæmmer, så kunne jeg nok have gjort det bedre. Siger det bare. Kunne jeg nok have gjort det lidt bedre. Jeg har gjort det 7 minutter. Okay. Jeg ved ikke, om jeg skal spille det her spil. Det lagger alt for meget. Jeg må finde et spil, hvor det ikke sådan et spil her. Så. Ja. Yeah. Nothing. Okay, jeg kan upgradere min rage spell. Nah. Marble. Guys, hvis I godt kan lide den her video, så vil jeg nok sige mange tak for at se den her video, og håber I ser med i den næste, fordi ja, det er langt, at det her tager. Så jeg håber I ser med næste gang, og spiller et andet spil. Skriv ned i kommentaren, hvad I vil have. Hej hej. Bam boy, bam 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 bam. Oi.